Ja, åndssvagt. Først var det lakridspiben, nu er det kanelsneglen, som EU er ude efter. Vi er i dag taget til Helsingør Bycenter, hvor vi vil spørge, hvad folks mening er om, at kanelsneglen nu er i fare. Hvad mener I om, at EU prøver at afskaffe kanelsneglen? Ja, det er rigtig dårligt. Ja, det samme. Det er rigtig dårligt. Det er rigtig dårligt, fordi jeg elsker kanelsnegl. Ja, fuck EU. Det gør meget underligt. Jamen, jeg synes bare, at det er kanelsnegl. Altså, der EU må da andet at tage sig til, end at afskaffe kanelsnegl. Kan du godt lide kanelsnegl? Ja. Det kan du godt. Meget. Hvad synes du om, at EU prøver at forbyde kanelsnegl i Danmark? Ja, åndssvagt. Ganske forfærdeligt. Ja, det er forfærdeligt. Ja. Ved I, hvad EU er? Jamen, det vil nok være... Esbjerg Ungdomsskole. Er den der ungdomsskole? Det kan vi godt kalde det. Det er derude ved min klub. Der om nedenunder. Det er pædagogerne. De vil ikke have dem. De vil spise for mange. Ja, det kan vi sgu ikke leve uden med. Så de smager godt. Og det skal vi blive ved med. Til dagen til enden. Jeg synes, det er underligt. Det er ikke godt. Jeg har svært ved at se begrundelsen i det. Altså, der er jo meget andet, hvor der også er kanel i. Jeg skal altid have kanelboller, når jeg kommer til Danmark. Jeg synes, det er noget pjat, for der er så meget andet, de kunne fjerne. Det er ikke godt. Jeg synes heller ikke, det er særlig godt. Jeg hader det. Det er noget dårligt shit. Selvom vi siger sådan med, men det er individuelt. Det er individuelt, man siger. Ja. Der er nogle gode, det er jo også, at man skal spise lidt sukker, men jeg synes bare, det, der er rigtig, rigtig mange sukker på den her. Ja. Så hvis der er ikke er nogen, så folk bliver fri af den her også. Men ja. Hvis de er i markedet, så kommer folk og kigger den. Men hvis der er ikke er nogen der, så det er fint nok. Der er ingen tvivl om, at jeg, ligesom rigtig mange andre danskere, rigtig godt kan lide en kanelsnegl. Jeg er imod, at EU prøver at forbyde kanelsneglen i Danmark. Hvis I er enige, så skriv bevar kanelsneglen ned i kommentarfeltet. Vi ses.